Jamen i snevagten, der har vi jo masser af forskellige grej, men det er i hvert fald noget af det grej, som jeg selvfølgelig elsker. Udover selvfølgelig håndfolk og fortovsmaskiner, så de her store traktorer, der er bygget til at kunne fjerne kæmpe mængder sne. Det er helt standard, både for små grundejerforeninger, store erhvervspladser, logistikcenter, vi ser rundt omkring i hele Danmark. Det er jo lige for hospitaler, indkøbscentre og ikke mindst klassiske parkeringspladser, som vi står på her, hvor de her dejlige maskiner kommer. Det, der kendetegner ved dem, det er jo maskiner til 2 millioner og opad. Det er chauffører, som arbejder i landbruget eller maskinstationer. Dedikerede folk, som med liv og sjæl og passion går op i det her. De er alle sammen specialiserede vintertjenester om vinteren, ligesom jeg og mine 30 kollegaer her i Rødovre er. Det er det, du får ved at indgå en samarbejdsaftale med Snevagten. Udover den fantastiske service, customer succes, altså kundeservice leverer til dig, så er det jo altså det grej i sidste ende, der tæller. Og det er jo noget af det, du ikke kan se i din tilbud, det er, hvad er det for en præcis maskine, du får. Der er meget forskel på, at du kommer gående med en spand, og så en maskine til 3 millioner. Du kan være sikker på, at du får det rette udstyr til rette pris med en aftale hos os.